Jeg hedder Frække Tobias, det er mig. Og når jeg går rundt, skal der ske noget sjovt. Min postkasse, den er så rød, den skinner så flot. Kom med nu og se, hvad der sker. Jeg hedder Frække Tobias, det er mig. Og når jeg går rundt, så skal der ske noget sjovt. Min postkasse, den er så rød, den skinner så flot. Kom med nu og se, hvad der sker. Jeg elsker fart og tempo, vil gerne rundt omkring. Spiser 2 agurker og en slikkepind, en slikkepind. Jeg hedder Frække Tobias, det er mig. Og når jeg går rundt, skal der ske noget sjovt. Min postkasse, den er så rød, den skinner så flot. Kom med nu og se, hvad der sker. Altså, hej, er du kommet? Rune han sover bare, ved du hvad, vi har slet ikke set hinanden i en hel uge, og så ligger han bare der. Yp, han gider heller ikke at snakke. Hvad med dig, Hugo? Du svømmer bare. Altså, Rune, nu må du vågne, altså. Jeg har noget, jeg lige skal fortælle dig. Hej Tobias. Ej, altså, man ligger ikke og sover, når man går i byen, man gør ikke. Nej, det Ved du hvad, jeg har sådan glædet mig til, at du skulle komme, så dagene de går Det har meget jeg også. langsomt, fordi jeg har lavet noget sjovt. Har du lavet noget sjovt? Ved du, hvad jeg har? Nej. Jeg kender nemlig en pige, der hedder Sara, og hun er Ja. begyndt at gå i børnehaveklasse. Nej. Og hende har jeg været med i skole. Har du det? Her i den uge, der er gået Ja, her? vil du med hen og se, hvordan det var? Det vil jeg da meget gerne. Ja, så skal du bare kigge. Nu kommer der en lille film af mig og Sara i skolen, Er det i postkassen igen, den skal være? Nej, det Nå. det er bare derinde, ikke? Er det bare derinde? Ja, og Okay, så børnene, de må selvfølgelig godt kigge også, ikke? det er i orden. Ja, følger med. Ja, godmorgen. Godmorgen. Vi skal begynde vores morgensamling med at synge nummer 38. Nummer 38.
skal I være velkommen alle sammen. Også mig, altså ikke? Jo, jeg vil lige, Tobias, sige rigtig velkommen til dig. Ja, jeg er meget glad for at være her, altså det er. Men hvad hedder du, dame? Jeg hedder Tora, Nå, og Tore, jeg vil altså gerne se på haven nu. lige nu skal vi helst sidde og snakke lidt, Tobias. Og Jamen altså, Tore, det hedder en børnehaveklasse. Så må I da også have en have. Jamen, nu tager vi klasse først, og så skal vi også have tid til at lege lidt bagefter. Ja. Og det har vi hver Vil du være med fredag. til at lege til togskinner? Jamen nu skal jeg jo høre, hvad damen siger. Det siger hun lige. Ja, der bliver nemlig... Tora. Ja, Tore-damen. Og Sara elsker nemlig at lege med togskinner, og der er også nogle af de andre børn, der kan lide at lege med de forskellige ting, men det skal vi gøre bagefter. Ja, så skal jeg være med. Ja, og I vil også være med. Tobias. Ja, så skal vi først have en time, der hedder kristendomsteam. Det har vi jo hver fredag, og der synger vi lidt, og så hører vi lidt fra Bibelen. Og så bagefter, så skal vi lege lidt, og vi skal også have tid til at komme ud i skolegården. Ja, der skal man jo stærkt. Ja, det kan man godt. Ja. Skal vi begynde med at synge en sang? Vi kan ikke så mange sange endnu, for vi har kun gået i børnehaveklasse i 3 uger eller sådan noget. Så vi kan ikke så mange endnu, men vi kan en. Vi kan en. Hvis nu jeg tegner den sådan her på et stykke papir, så tror jeg godt, I kan gætte, hvad det er for en. Ja. Den gik af. Hvis nu jeg starter, nu må jeg ikke sætte det for langt frem, for så kan de bagerste ikke se. Hvis nu vi begynder med at lave sådan her. En måne. Sol. Jamen, kender I den? Godt nok dygtig, Tore. Kan du se, hvad det er, Tobias? Nej, det er En blomst. Det er en blomst, ja. Og nu skal du se til sidst her. Det er det sværeste at tegne. menneske. Det er til menneske, Tobias. Ja, det er et bestemt... Vi kalder dem noget bestemt. Det ligner en tændstik. Ja, ingen tændstik. Er der nogen af børnene her rundt, der kan se, hvad det skal få os til? 2 mennesker. Ja, 2 børn, var det en, der sagde. Nå ja, au, så det gør ondt. Er I med? Sol, skyer, vind og blomster, børn, skabte vor Gud. Himmel og jord, alting er hans. Herren vor Gud vil vi takke. Herre, vi takker dig. Herre, vi priser dig. Herre, vi lover dit hellige navn. Det skal vi nemlig tale en lille smule om den var god. Ane spørger, om den var god, sangen, Tobias. Ja, jeg synes, den var meget god. Jeg kan den næsten, fordi du har tegnet det hele. Ja, det har også hjulpet også mig til at lære den. Se, hvad det var. Jeg har noget med her, som vi skal snakke om i dag. Kan I se? Nej, Tore. Man har jo ikke sten med i madpakken. Det er lige det, vi skal snakke om i dag, at når vores mor eller far laver madpakken, så putter de ikke sten i, vel? Nej. Det er heller ikke sikkert, at de putter sådan et flyts i, men hvad er det her for noget? Det er et brød, ja. Det er et brød. Jeg kan godt lide flyet, med det. Sådan er det nemlig, jeres mor og far, de ved, at I trænger til brød og ikke til sten. Og der står et andet sted i Bibelen. Sten. Nej, det kan man nemlig ikke. Men nu skal I høre, der står også et andet ord i Bibelen. Sæt. Nu skal I prøve at høre efter. Der siger Jesus nemlig, at der er ingen far eller mor her på jorden, der kunne drømme om at give sit barn en sten, når man kommer Nej, ind så og får de da spørger. ondt i maven. Ja, så får de brød. Ja. Ja, og så sagde Jesus også en anden ting. Han sagde, at der er heller ingen, der giver deres barn en slange, når han kommer og spørger om en fisk. Det gør vi ikke så meget. Vi kommer ikke ind, mor må ikke lige få en fisk, vel? Men det gjorde de nok på Jesu tid, for der var det meget almindeligt at spise fisk og brød. Nogle gange har vi fået fisk. Ja.
Det kan man godt få. Bare tørst. Det kan du ikke så godt lide. Så siger Jesus, at når vi mennesker, vi forstår at give vores børn gode gaver, så vil vores far i himlen give gode gaver til dem, som spørger ham om det, beder ham om det. Og det skal vi høre om i dag. Jeg vil fortælle jer en historie, som Jesus han var med i. Noget han oplevede. Hørte du det, Sara? Nu skal vi høre historien. Det er godt nok en dejlig skole, du har. Ja, Jeg det kan er godt lide historier. Det er godt. Nu lægger jeg lige brødet og stenen her ned på den sang her. Sådan. Se. I ved godt, da Jesus gik her på jorden, der havde han nogle disciple. Det lærte vi om sidste gang. Er der en af jer, som kan nævne et navn på en af de disciple? Peter. Peter, ja. Jakob. Nej, en der hedder Jakob også. Og Johannes. Og hvem mere? Andreas. Ja, Andreas har vi også lært om, ja. Og ved I, hvad arbejde de havde? Fisker. De var nemlig fiskere, ja. Nej, du har vist været ude på havet. Nu må du ikke sidde og snakke med Tobias. Han har nemlig også været ude på havet, har jeg hørt. Er det ikke rigtigt, Tobias? Stort skib. Ja. De fiskebåde, som Peter og Andreas havde, de var ikke særlig store, men de var gode til at sejle ud på søen og fiske. Havde de så fiskestange med, ligesom jeg havde, da jeg var ude at sejle? Ja, det kan godt være. Og de havde også et fiskenet. Ja, der kan også være flere i. Ja, det kan der nemlig. Men i dag skal de ikke ud at fiske, fordi der er de kommet i flot tøj. Alle Jesu disciple har trukket det pæne tøj på, og Jesus også, for de skulle nemlig afsted til fest. De skulle over til en by, som hedder Kana, og i den by, der var der nemlig en ung mand og en ung pige, som skulle giftes. Og så var Jesus blevet inviteret med til brylluppet. Ja, og der skulle være rigtig fest. Og Jesu mor Maria, hun var også inviteret med, og mange andre gæster. Havde hun også fint tøj på? Man tager næsten altid det pæneste på, man kan finde. Så hun havde sikkert sin pæneste kjole på, og havde håret fint friseret, og glædede sig til at være sammen med de andre og holde fest. Så er hun garanteret bare meget smuk. Det er jeg helt sikker på. Ja. Det er helt sikker på. Og bruden, som pigen hedder, hun var nok den smukkeste i hele selskabet. Hun sad nok lige midt for bordet. Og der sad brudgommen også. Det var så hendes mand. De blev gift, de to, bruden og brudgommen, ikke også? Så sad de jo der og spiste og snakkede og sang sammen. Og bedst, som de sad, så var der en af tjenerne. Han fik sådan et mærkeligt udtryk i øjnene, for ude i køkkenet, der var der sket noget, som ikke var så godt. Der var nemlig sket det, at de bar den sidste kan vin ind. Og hvis nu brudgommen fik det at vide, så ville alle, der sad, så ville han synes, det var en dårlig fest. Tænk, han ikke sørgede godt for gæsterne. Og så ville gæsterne synes, vi er nok ikke så meget værd, for vi får ikke det, vi kan spise og drikke til den her fest. Vil de så ikke give dem gaverne så? Det er ikke sikkert. Måske havde de fået gaverne, men efter den tid, der vil han bo i sit hus, og så vil folk sige, det er ham, der er sådan en fedthas. Han kan ikke engang give os det, vi skal have til en fest. Og det var jo ikke så godt. Nej, og så ville det heller ikke blive sådan en glad fest, som de havde sådan glædet sig til i lang, lang tid. Så Maria, hun var den, der så meget, og det gjorde Jesus faktisk også, men han sagde ikke noget med Maria. Hun gik lige hen til Jesus, og sagde hun, Jesus, det er så stille, at de andre ikke hørte det. De har ikke mere vin. Du har ingen fingre her, vel? Og Jesus, han sagde, du bliver nødt til at vente lidt, Maria, for jeg skal ikke gøre noget lige nu. Og ved I, hvad Maria hun gjorde? Hun løb lige ud i køkkenet, derude hvor tjenerne stod og vred hænder, og så siger hun, lige meget hvad Jesus han siger til jer, så skal I gøre sådan, som han siger. Og tjenerne, de havde nemlig ørerne rigtig på stille, for de ville tage imod et hvilket som helst råd, for de var rigtig på. Så de tænkte ikke på, hvis Jesus han sagde noget mærkeligt, for det var ikke ret lang tid, så kom Jesus ud i køkkenet, så siger han, gå ud til brønden og find og tag nogle spande, og så fyld de der kar, der står herude i gangen med vand. Ja,
men man kan da ikke give dem vand, når det er til bryllup. Det sagde tjenerne ikke noget om. De gik ud til brønden, for de var helt ude derude, hvor man slet ikke tænker. De tænkte, lad os bare få et eller andet til at ske. Nej, så giver de dem vand. Nej, altså. Jamen, det tænkte de ikke på. De tog vand op, den ene spand fuldt efter den anden, indtil alle 6 store krukker, de var fyldt. Og så siger Jesus til dem, så skal I tage af krukkerne en skål, og så skal I gå hen til skafferen. Det er ham, der står hen i døren, der sørger for, at alt det mad og vin, der kommer ind i festsalen, det er i orden. Og skafferen, han smagte på det. Han tog... ja. Han slikkede sig en ekstra gang om munden, og måtte smage en ekstra gang. Og så kaldte han på brudgommen og sagde til tjenerne, smut lige op og hent brudgommen. Og brudgommen, han kom ud. Han var ikke helt klar over, hvad der var sket. Han kunne godt mærke, at der var sådan et eller andet, der ikke var helt, som det skulle være. Ja, det var fordi, de skulle til at drikke vand. Ja, det var det nemlig. Og da så tjeneren, skafferen, han siger til brudgommen, sig mig brudgommen, hvorfor har du gemt den bedste vin til sidst? Det plejer man. Det er forkert, Thor. Det var jo vandet, han havde til sidst. Ja, men du har ikke smagt på vandet. Det havde skafferen, og da han smagte på vandet, så var det blevet til det bedste vin, man kunne tænke sig. Ja, det var så godt, så han tænkte, jeg har aldrig smagt noget så godt. Og derfor kaldte han jo på brudgommen, og så siger brudgommen, må jeg lige smage? Og brudgommen smagte på det. Ja, den er god, siger han. Den er god. Og så bar de det selvfølgelig ind i kanderne, på bordene, og så blev det en god fest. Og disciplene, det står der lige til allersidst i Bibelen i den beretning, at disciplene, de oplevede det, Jesus han havde gjort, og de troede på ham. Sådan er det, når man lever med Jesus, hører om Jesus, så kommer man mere og mere til at tro på ham. For Jesus, han har nemlig magt over naturen. Han gjorde vand til vin den dag. Så, gider du godt åbne min madpakke? Okay. Nej, men jeg vil gerne have gurken først. Gider du give mig den? Ja. Tak. Slip bare. Nej, det er min mad. Den må du ikke tage. Så hvad er du med på madpakken? Hvad er du med på madpakken? Nutella med. Sam, nu vil jeg gerne have en slikpind. Jeg skal nemlig nå at spise dem alle sammen. Det er min madpakke. Du skal lige tage papiret væk. Han ved ikke, at du kan slippe på skov. Du må også godt få en, Sam. Okay. Og dig der, du må også godt få en. Jamen, er det rigtigt, man ikke må spise slik? Jeg må gerne spise slik. Må man godt spise slik på jeres skole? Ja. Det er bare en super god skole. Det må man ikke ret mange steder. Det må man. Så må jeg... Hold da op, Tobias. Du oplevede godt nok en masse på den skole der med Sara, ved hva'? du hvad? Der skete meget mere end det, vi lige så, fordi så er vi ude på legepladsen også, ikke? Og så legede vi med alle legesagerne og sådan noget. Men altså, det var smadret sjovt, altså. Det var. Ved du hvad, Tobias? Nej. Jeg lader også mærke til, at der på den skole der,
der hørte de meget om Jesus, og de bad også. Det er ikke på alle skoler, man gør det. Nå, er det forskelligt? Det er meget forskelligt, ja. Nå. Jamen, så er det måske derfor, fordi Sara, hun fortalte, at det hed en friskole, og hendes mor og far betalte penge for, at hun gik der. Det er rigtigt, ja. Det er det rigtigt. fordi, det er en, man selv vælger? Det er fordi, du selv vælger at gå på den, ja. Så koster det nogle penge at gå, når du går der. Så du er ikke fri fra skole, selvom det hedder en friskole. Du skal være der. man skal komme hver dag. Man skal komme hver dag, det skal man. Men ved du, hvad jeg har lavet den her uge, Tobias? Har du også lavet noget? Jeg troede, du har sovet hele tiden. Nej, det var kun lige nu, jeg sov. Nej, jeg har været til BP. Til hvad? Til BP. BP? Burger Party. Vil du se det? Burger Party? Ja. Ja, det vil jeg gerne. Okay, så skal du kigge derover igen. Er du med? Ja. Okay, og I må selvfølgelig også kigge med derude. Så ser vi, hvad der sker. Ja. Så da, det forskellige tøj, vi havde på, var? Jamen, jeg så også alt det der guf, I fik, altså, jeg gjorde, og alt det, I legede og sådan noget. Ja. Hvorfor må jeg ikke komme med? Jamen, du var jo... Det ved jeg grunden ikke, hvor du var henne. Jeg var jo heller ikke med dig i skole. Nej. Så det går jo lige op, Tobias, ikke? Men ved du hvad? Jeg har også en sang. En sang? Ja, den har vi ikke fået i dag. Har du det? Over i postkassen? Og ved du hvad? Nej. Kan du huske, at da Saras lærerinde, hun fortalte noget om det der bryllup, hvor Jesus laver vand til vin? Ja, det er rigtigt, ja. Den her, den handler også om en fest. Og så synger de Hosianna. Og det betyder noget med, at vi er glade for, at du er her, og sådan noget. Hylde noget, altså. Man siger bare, at man synes, at det er godt. Ja, det er rigtigt. Jo. Og så synger man noget med, at der er fest og glæde, fordi postkassen har lige spillet den for mig en gang, ikke? Jo, og du har hørt den så? Ja, men jeg synes også, dig og børnene derude lige skal høre den. Det lyder godt. Skal jeg så... Det er den lille lem, ikke? Jo, så skal du kun åbne den lille lem, ikke? Lille lem. Okay, så åbner vi den lille lem her. Ja, forsigtigt, ikke? Jo, okay. Og så den ikke bliver skræmmet. Ingenting om mor som længere. Han tænkte hele dagen lang på sangen faren ofte sang. Her er der fest og glæde, her er der dans og sang. Alle som er til stede, vi råber gang på gang. Hosianna, her er der fest og glæde. Drengen bestemte, at han ville gå hjem og sige, at han var ked, fordi han havde været så dum og så slem og ødelagt alt omkring sig. Men drengen troede ikke på, at faren ville synge nu. Hosianna, her er der fest
var glad og klemte ham ind til sig. Og han sagde, drengen min, jeg tilgiver dig alt. Hvor godt at du kom hjem til mig. Og far lavede kæmpe fest, og drengen han var hellere skæst. Her er der fest og glæde, her er der dans og sang. Alle som er til stede, de råber gang på gang. Hosianna, her er der fest og glæde. Hosianna, her er der fest og glæde. Her er der fest og glæde, her er der dans og sang. Alle som er til stede, de råber gang på gang. Hosianna, her er der fest og glæde. Hosianna, her er der fest og glæde. Øj, den var god. Hvad? Ja. Det var den. Synes du ikke, den bare var snart god, hva'? Jo, det Jeg synes jeg. synes, den var... Ved du hvad, min agurk? Den skal jeg lige have. Sådan. Og ved du hvad så? Så Og synes jeg, at vi skal lige have noget, fordi Ej, så skal vi gøre det ordentligt, eller hvad? ja, det synes jeg. Ja. Okay. Du Jeg siger, gider ikke at tælle. du gider ikke at tælle. Det gør jeg heller ikke. Skal vi ikke sige farvel på engelsk? På engelsk. Det er noget, der hedder goodbyes. Hedder det goodbyes? Ja, det tror jeg nok. Så siger vi goodbyes, girls and boys. Ej, hvad betyder det? Det betyder farvel, drenge og piger. Goodbyes, girls and boys. Yes. Ja. Skal vi så også tælle på engelsk? Nej, det kan jeg ikke. Nej, så kan vi tælle. Så tæller vi på tysk. Jeg tæller på tysk. 1, 2, 3. Og så siger du så goodbyes, girls and boys. Ja, det siger vi så. Okay. Ikke? Ja. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Ja, kom nu. Goodbyes, girls and boys. See you next time. Ej, det kunne jeg også. Det betyder, at vi ses næste gang. Ikke? Ja, sådan, ja.